Hej og velkommen til Ultimate Manager. Mit navn er Jarl Rosenlykke, og jeg vil kort vise, hvordan man sætter sit hold. Hvis vi starter med at kigge på de få regler, der er oppe i venstre hjørne, så kan vi se, at vi har et budget på 100 millioner. Vi må maks købe 4 spillere per klub. Vi skal bruge 10 markspillere, 1 målmand, og til sidst der skal vi sætte en anfører. Lad os starte med at købe en spiller. Jeg vil gerne købe Robin van Persie. Jeg klikker på hans navn og ser, at det åbner en biotab op i højre hjørne. I biotaben der kan jeg læse mere om Robin van Persie, og jeg kan også købe ham. Jeg klikker på køb Robin. Jeg kan nu se, at han er på banen, og jeg har dermed købt ham. Hvis jeg ønskede at sælge ham, så kunne jeg enten mouse over, klikke på skraldespanden, eller simpelthen bare trykke sælg Robin direkte fra bioen. I dette tilfælde der ønsker jeg dog ikke at sælge ham. Jeg ønsker faktisk at gøre ham til min anfører. Det gør jeg ved at klikke på anfører. Vi kan nu se, at han har en stjerne, og den fremgår også på banen. Så langt så godt. Hvis vi går op i kampe, så kan vi få et overblik over, hvilke hold der møder hinanden. Det er en super måde til at finde ud af, hvem man skal købe. Jeg plejer gerne at kigge efter nogle af storholdene, der møder nogle af underdogsene. I dette tilfælde kunne det være Tottenham, der møder Reading. Det kunne være City, der møder Stoke. Det kunne være Liverpool mod Sunderland, eller måske Manchester United mod Wigan. Hvis vi starter med at købe endnu en Manchester United-spiller, så en simpel måde at sortere Manchester United-spillerne på, det er at klikke direkte på holdet. Vi kan se, at det ændrer, så det kun er Manchester United-spillere, der fremgår nu. Jeg ønsker en forsvarsspiller, der er på jagt efter deres højre back, Rafael. Jeg klikker på forsvar og finder Rafael i tabellen. Jeg kan nu købe ham direkte fra det grønne kryds, og på den måde, så køber jeg ham på hurtigst mulig vis. Lad os gå videre til det andet hold. Jeg ønsker at købe en Liverpool-spiller. Jeg tænker, at Andre Wisdom, han har fået meget spilletid den sæson. Og på midten, der er det nye håb, Raheem Sterling, virkelig slået igennem. Ham ønsker jeg også at købe. For Manchester City, der tænker jeg, at Ravi Garcia, han er et billigt bud. Og i angrebet, der kunne jeg have lyst til at købe Sego. Den sidste angrebsplads tænker jeg umiddelbart skal tilfalde Aston Villas unge belgier Benteke. På midten der har Swansea haft en mand denne sæson, der virkelig er slået igennem. Mitchell er der store stjerne, og ham vil jeg selvfølgelig gerne have på mit hold også. Ydermere kunne jeg godt tænke mig Wayne Routledge, og til forsvaret der tænker jeg, at Ben Davies, han gør det virkelig godt. Til sidst der mangler jeg en målmand. Jeg kunne egentlig godt tænke mig Liverpools målmand Reina, men jeg kan se, at han med en værdi på 9 millioner er for dyr, da jeg blot har 8,5 i banken. Jeg ønsker derfor at sortere på de målmænd, jeg har råd til. Det jeg gør, det er at sørge for, at jeg har valgt målmand. Jeg går op og trykker alle klubber, og jeg sætter et hak ved spillere, jeg har råd til. På denne måde får jeg kun vist de spillere, jeg har råd til. Det er en super simpel måde at sortere på, når man blot mangler en spiller til sidst. Jeg kigger på Tim Howard, kigger op i kampe og ser, at det er ham, jeg vil have, da de møder Newcastle. Jeg køber Tim Howard og kan nu se, at jeg opfylder de 5 krav, og at gennem mit hold er blevet aktiveret. Jeg trykker på gennem mit hold, og bliver nu præsenteret for det sidste skridt. Jeg husker at give mit hold et navn, jeg kalder mit hold for Cartoons, og jeg har nu mulighed for at logge på via Facebook, super simpelt, 2 klikker jeg igennem, eller jeg kan oprette mig via e-mail. Tusind tak fordi du kiggede med, og held og lykke med spillet.